Når du i dag bruger strøm, er det kun muligt, fordi en stor dansker opdagede elektromagnetismen for snart 200 år siden. Han hed H.C. Ørsted. Takket være ham kan vi i dag bygge havvindmølleparker i hele verden og være med til at skabe et Danmark og en verden, der udelukkende kører på grøn energi. Nu kan du lære mere om H.C. Ørsted og hans betydning på ørsted.dk/hcørsted.